Jeg er jo billedkunstner og har haft den kæmpe store fornøjelse at arbejde sammen med nogle af eleverne her på stedet i en hel uge. Og vi har egentlig arbejdet med livet på skolen. Vi snakkede rigtig meget om, hvordan er det egentlig at være ung her, og hvad er det egentlig, hvordan ser jeres dagligdag ud, og hvad er det, I foretager, og hvad er det egentlig for et liv, I lever. Og det endte ud i to meget farvede vægmalerier herover, som eleverne har lavet selv, og de implementerer, så de har simpelthen elementer af dagligdagen her på Center 10 printet på væggen. Og så kan man sige, jamen det liv, der ligesom er levet. Først så lavede jeg et meget langt forløb herovre, som var egentlig en reference til nogle af de elementer, vi har taget med, og det blev meget abstrakt og meget 70'er-agtigt, og efter en lang snak, så fandt vi ud af, at vi skulle lave noget mere klassisk mig. Så det har jeg gjort. Jeg har arbejdet med simpelthen det der med at være på farten i sit liv, fordi lige nu, den alder I har alle sammen, det er egentlig nu her, I skal til at finde ud af, hvorhen i mit liv er det egentlig, at jeg vil, og det er rigtig, rigtig svært, og det kan det i hvert fald være, men heldigvis så har I en hel masse fede muligheder, og det er også min fornemmelse af, at I har rigtig, rigtig, rigtig mange fede muligheder, som I bliver præsenteret for her på Center 10. Og nogle af de muligheder er ligesom også vist derovre. Så hvis man er heldig, kunne det være, at I finder en lille smule inspiration til, hvordan jeres fremtid kommer til at se ud. Ja, jamen tillykke med det nye rum, og ha' det godt. Tak Christian, og endnu en gang tusind tak for, vi bliver rigtig, rigtig glade for, at vi bliver mindet om samarbejdet hver dag. Tak. Jeg takker også. Og ikke mindst også tusind tak til FU-området ved Leif Jønsson, som gjorde det her muligt. Så Leif, det håber jeg, at du vil gå tilbage til dine medarbejdere og sige tusind tak for.